Velkommen til Saks Lift. Mit navn er Jes Lente. Jeg er direktør i virksomheden. Vi producerer løfteborde og sælger dem til rigtig mange virksomheder rundt omkring i hele Europa. Situationen i Saks Lift dengang corona ramte Danmark lige omkring den 11. marts var naturligvis meget alvorlig. Vi leverer til mere end 1000 industrivirksomheder rundt omkring i Europa. Vi har rakt ud til genstart nu, fordi at landet lukkede ned, og vi kunne se rundt omkring i Europa, at industrien lukkede ned. Og det er klart, at det har selvfølgelig betydning for vores ordreindgang. Når det så sker, at siger, okay, går vi så ind i hjørnet, har lånt af os selv og sidder og græder lidt og tørrer vores øjne der, eller skal vi bruge det til noget? Jamen, så vil vi hellere gå i offensiven og gå ind og sige, hvordan kan vi bruge det til noget, som kommer stærkere ud på den anden side. Og rent praktisk foregik hjælp på den måde, at vi havde konsulent Morten fra Implement, og så var det de 3 fulde dage som workshops, hvor han var på besøg, og hvor vi gennemgik produktionen fra top til tå, og egentlig målrettet sige, okay, hvad kan sættes ind her som simpelt værktøj, som kan flytte os et sted hen, hvor vi kan håndtere stigende kompleksitet i løbet af kort tid. Selve processen med genstart nu, den gik mere på det styringsmæssige, og rent konkret betyder det, at vi hver morgen har et tavlemøde, at vores produktionschef Britta, hun står på tavlen med alle medarbejderne. Hun fordeler dagens arbejde, så det er sådan hele styringen i virksomhed, som har fået sådan en anden daglig puls. Vores rådgivning for genstart nu, den hjælper os helt klart til at blive en bedre virksomhed. Jeg er helt sikker på, at vi kommer styrket gennem coronakrisen. Måske ikke lige på det finansielle grundlag og i likviditeten, ikke også det, fordi det er jo noget af det, der koster lidt. Men som virksomhed, medarbejder med den viden, vi har, med de produktionsmetoder, vi arbejder med det styringsprincip, vi arbejder med, og ikke mindst med den produktportefølje, vi arbejder med, der kommer vi styrket igennem, fordi vi netop har brugt tiden på virkelig at lære noget nyt og gøre noget ved det.